fucking gode nyheder. Hvis I ikke har hørt det, så virker min mic igen. Det er fucker dejligt. Øhm, det er sådan set lidt pinligt det her. Jeg goddammit. Jeg kom til at slå min mikrofon fra på denne lille fucker her, og så på det program jeg bruger til at optage mig selv med. Så mit lydkort det er altså ikke fucket helt op igen, men min blæser den er fucket op, så den kører ikke så meget, men når den kører så larmer den fuldstændig. Hvad fuck sker der for det, det ved jeg ikke, og mit hår det sidder af lort til igen. Men nu kommer der måske nogle nye videoer ud her inden den her dag er om, vil der nok komme 2 eller 3 videoer ud. Det betyder så også, at jeg jo kan lave den der spørg mig spørgsmål, som jeg svarede på YouTube, nej på Facebook, undskyld. Den kommer jeg til at lave på YouTube nu. Så nu burde I alle sammen at kunne gå ind og tjekke den. Min mic, den virker igen. Og jeg er, fuck jeg er bare dum i hovedet, mand. Det er fordi indstillinger, så var der sådan optag med lyd, den skulle have en flueben på. Det flueben, det er så et V-tegn. Den havde jeg så åbenbart kommet til at slå fra, da jeg skulle til at lave noget fucker det med noget effekter. Men god nyheder, min mic den virker sgu igen, og mit hår det stadigvæk fucked. Jeg har stadigvæk min dejlige gamer trøje, som jeg tager på. Hvorfor fuck er jeg så dum? Optag med lyd, ja. Optag med lyd, nej. Det var derfor jeg kunne forstå. Jeg kunne heller ikke skifte mine mikrofonindstillinger på mine UCam indstillinger. Det er den her lille, hvad the fuck er det? Kamera deroppe. Jeg har også et eksternt kamera et eller andet sted. Kan jeg huske hvor? Men jeg kan prøve at finde ud af det. Så kan det være at I kan se mig fra 2 vinkler af på et tidspunkt. Det vil bare være dejligt. Så kunne I se mig fra 2 vinkler. Hvad the fuck er det? Jeg er næsten lige stået op. Jeg stod op her ved 12-tiden. Hvad the fuck er det? Men nu kommer der måske nogle flere videoer ud. Det er alt sammen bare dejligt. Jeg skal lige have slettet de videoer, der ingen lyd er på. Fordi det er retardet af, det fylder min plads op. Men nu burde det gerne virke, og der var mange, der lagde mærke til det, ja. Hvad fuck er det? Det er dejligt, at I lagde mærke til noget, jeg ikke kunne lægge mærke til. Der var en kommentar, jeg fik på YouTube. Fix din mic. Så tænkte jeg, what the fuck er det? Fordi når jeg afspillede den på min computer, så kunne jeg sådan set godt høre min egen stemme. Men det var sådan lidt stille. Men det er så fikset nu. Og jeg ved ikke hvorfor det kun var mig der kunne høre lyden. Det var faktisk ret underligt. Men what the fuck er det? Det er tid til at komme videre i mit apparat på min YouTube kanal. Og I kan tjekke min Facebook, eller min Facefuck, som jeg kalder det, Facefuck side. What the fuck er det? What the fuck er Facefuck? Det er min Facebook side. Og den er jeg rigtig glad for. Men min mikrofon den virker så endelig igen, og det er så pisse dejligt. Det er bare mig der ikke har styr på en skid. What the fuck er det? Og ja, det siger jeg meget lige nu, fordi jeg er pisse træt. Selvom jeg kan have været vågen så længe i nat, eller i aftes, eller hvad I nu vil kalde det. Men jeg er på vej på min Facebook status lige nu. Min fanside Minecraft Dude 133. What the fuck er Minecraft Dude 133? Det er bare godt det. Hvad nu det?
Jeg har ikke... Jo, jeg har Twitter. Jeg har selv en Twitter, men jeg har ikke en fanside Twitter. Desværre. Min mic, den duer endelig igen. Men ja, så kan vi da tage de spørgsmål nu, tænker jeg på. Og ved du hvad, det gør vi sgu i næste episode. Nu tager vi det med spørgsmålene. Vi ses.